Hej, jeg vil vise min lille knivsamling, jeg har, og vi starter med den første. Den første, en lille svejserkniv. Jeg har kniv, dåseoplukker, jeg tror også det der er en dåse, propoplukker, og en mærkelig lille ting, som jeg kun kan se, man kan bruge til at røve og åbne døren. Næste kniv, en af mine yndlings. Sådan her ser den ud, når den er foldet sammen. Sådan her ser den ud, når den er foldet ud. Tredje kniv, en af mine hades. Den her. Se lige, hvor grimt det hylster er, mand. Og så prøv lige at se kniven, mand. Det er nærmest endnu værre. Nå, det er en snitterkniv, en spejderkniv. Nu til femte kniv. Den her. Ja, den ser meget godt ud, ikke? Men nu ser den endnu bedre ud. Næst sidste og femte kniv. Endnu en svejserkniv. Ja, den er jo lidt større, ikke? Den har kniv. Den har sav. Den har brødkniv. Den har saks. Og oplukker. Dåseåbner. Proptrækker. Skruetrækker. Mærkelige ting, jeg ikke aner, hvad er. Aner heller ikke, hvad det her er. En oplukker. Nu til sidste kniv og min absolut yndlings. Lækkert håndtag, lækker hylster. Kan sidde i bæltet. Købt i Nepal. Det specielle ved den her kniv er mønster på den. Og at den bøjer sådan. Det eneste den her kniv er beregnet til er at dræbe. Nå, håber I nåede det. Ses.